vil dronningen fremføre sin tale 2008. God aften. Danmarks bedste bagdel. God aften. Dronning Margrethe Rovpladsen, København. Endnu et år er gået, og der har været mange løse siger, at ikke år. For eksempel, at min gager gjorde det gift. Men når vi bliver tilbage, så bliver også mange gjorde det. For eksempel, mor, voldknægt, indsbrud, folkeskolelærer, parentes klog og andre forbrydelsesepisoder. Det har været et herrens år. God aften. Og Margrethe Rovpladsen, København. Vores jeg står her. Udenrigsminister. Og pap. Vores udenrigsminister har gjort det utroligt dårligt i år. Skattelettelser, mere løn til de ældre, afskaffelse af vold med børn. Godt. Dronning Margrethe Rovpladsen, København. Jeg gør mig. Morgen, jeg fuck det må sove helt nede. Jeg er planen. Så jeg bliver snart. Resten. Dronning Margrethe Rovpladsen, København. Ellers fuck Rasmussen var præsentlig. Den har lavet os en masse ting, som Brian Reis så først siger det. No promises. Dronning Margrethe København. En masse tyskere og andre nationaliteter har udvandret ind i vores ganske land. Mohammedangere, Iraker, Kysnu, røv, albanere og andre få sorte sten. Rovpladsen, København, dronning, Rosten. Hvad sker der for MGP? Rovpladsen, København, dronning, Rosten. Ja, helt tosset med sport. Tænk jer på din telefon for. Ja, mig, jeg har min drøm. Det er ikke det her, der er en drøm. Det er mig. Alle vil have min krop. Fru Havn. Dronning Havn, Rovpladsen, Margrethe aften. Jeg siger, at du får lige. Jeg skal træer. Lige så godt sige med det samme. Jeg tager lang afstand. Hvad stoffer? Din fucker din hjerne op. Jeg bliver for forliden. Jeg blev stoppet med uden en promille på 5,2. Har mange gange en festnat været sammen med den dejligste dame med overskæg. Og så finder man ud af dagen efter, at det var en SSA-ged. Husk det tydeligt. En person, der er ris. Jeg har taget doping. Det har jeg sgu da også. Hvordan kan jeg tryde så mange smøger?
Kroningen, Nærbånd, Aften, Pladsen, God Rådhus. God aften, Råd Margrethe, Rådhuspladsen.